Jeg vil vise dig, hvordan du laver de mest perfekte fastelavnsboller, så alt det her creme ikke løber ud under baningen, fordi det er nederen. Du har din bolledej. Sørg lige for at så, lave en rigtig fin rund bolle. Sådan der. Så skal der bare lige en smule mel på fingrene, på dine tommelfingre. Bare sådan, lige lidt. Så vender du den om. Og så er det faktisk lige at udhule den, sådan lige spænde den op her. Lav et lille hul til kagecremen. Når du så lige har fået den sådan presset lidt ud, så er der altså tid til kagecreme. Der skal bare en lille teske af det ned i. Ikke for meget. Altså, normalt så vil man jo bare fylde med creme, men det skal man ikke. Den skal faktisk have lidt mindre, end man lige regner med. Jeg kommer kagecreme min. Du kan sagtens komme marmelade eller hvad andet du har lyst til. Når du så har gjort det, så folder du lige de her flapper op. Og når du så har fået lukket din fastelavnsbolle helt til og sørger for, at der ingen huller er, så vender du bollen om på bagpladen. Giv den lige et lille, let tryk, fordi det hæfter det ligesom. Og så er det bare videre med resten.